Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi sammen med Isko, Sagi og Bimse. Og vi har nogle rigtig gode games. Der kom sådan en ny pickaxe her, som jeg har købt. Med kode kønne, hashtag reklame. Den er lidt nice. Den er også her dum, men den er lidt sjov. Så den leger vi lidt med. Og så fik jeg unlocket det her skin til sidst, fordi jeg har grindet rigtig meget. Jeg kedede mig lidt, og så sad jeg i Team Rumble og klarede punch cards. Så der er jeg kommet til 53. Der er nogle af jer, der er højere også, men... Ja, det er da godt deroppe af, synes jeg selv. Hvis man tænker på, at jeg kan købe nogle tiers eller noget som helst. Så, ja. Nå, lad os bare komme i gang. Sagde til, at jeg har fået skinkønne? Ja, da. Skal lige... Nå. Ja. Men hvad sker der, hvis man bruger den der pickaxe-mode-kønne? Ja, det ser rigtig dumt ud. Skal lige... Hvad hedder den? Ja. Okay, det ser dumt. Nej, det er in-game, så det er dumt ud. Det gør det ikke her. Det er fordi, der kommer nye pickaxes i shoppen, Isko. Og dem har du jo selvfølgelig ikke råd til, men altså... Nej. Det er fancy. Du siger så, at jeg ikke har råd til det. Jeg vælger bare at lade være. Ja, jamen, det er fordi, du er klogere end os. Det jeg siger. Skal jeg så... Ej, så skal jeg gå imod alt muligt. Jeg også gør grøn. Nej. Har du hovedet grøn skin? Ja, det eneste, jeg gør, det er at gå ind og finde amerikansk fodboldhold, der er grøn. Jeg er bare overhovedet ikke med det hold her. Hvad? Det er... Det er Jets, det der. Okay, dem kender jeg ikke. Ej, vi har jo lige fået en dansk amerikansk fodboldspiller på The Final Team hos Patriots. Ja. Hvad hedder han? Hjalte Froholt. Hjalte? Ja, lyder ikke som en farlig spiller. Nej, det gør det ikke, men det er dejligt navn. Hjalte. Han er stor. Nå, okay. Poul, så kommer min bror Hjalte efter dig. så tænker man bare ikke pas på. Oh, jeg tror ikke, du har lyst til at stå og kæmpe med ham. Nej, det tror jeg gerne på. Han er sgu stor. Kigger du, Isko? Ja, hvad så er der sket til? Hvad er så fint det der? Ja, der skal kratte med bankes. Så er det din pickaxe der? Nej, jeg tager lige hænderne af der. Okay. Vi skal til... Der er nyt! Åh, okay. Godt valg. Tak. Der er også nyt der. Der er også nyt der. Jamen, det der har I... Nå, der har mig sagt. Ja, der tager vi også ind. Bare roligt, Isko. Det er lige dig. Hvad for superhelt vi har med at gøre her, drenge? Det... Ja, det er et museum. Det er sgu Nationalmuseet, der lige har slået shop op her. Der er mange armorbokse. Jeg tror ikke, jeg kender nogen superhelt. Er der mange armorbokse? The Collection hedder det bare. The Collection. Det er honey monster eller sådan noget. Nej, Bimse. Åh. Ja, Bimse. Nå, der er Lama. Hej. Den er også lige på udflugt. Vi fik den. Brug bare lige lidt væk og kom tilbage igen. Out. Ind på mappet. Kig på fiskene. Ja, hold kæft. Jeg så tager lige den hvide laks. Jeg har ikke engang fanget en hvide laks. Jeg fangede en i går, så jeg lige Saki på i 100 cm. Jeg så kønne fanget. Du har to med 100. Jeg fangede. Nej, jeg har kun en. Jeg har nogen på 99, så for fanden. Men ja, han sendte den til mig, så skrev han fuck kønne, altså. Ej, den har kun på 96 den der. Og det første jeg gjorde, altså, det var at gik igen og fiske. Der fandt jeg fiskeskin på. Godt ramt. Ej. Fanden var det. Kan man sejle ind i grotto? Eller hvad fanden? Hvad? Jamen han sejler lige derover og så... Jamen han er der. Er han vej op? Nå, okay. Der er ikke en shotgun. Han er du. Okay. Anden er ikke meget liv. Yep. Hvad er vi så overlever du? Kæft nogle smukke kugler vi har været, Sange. Åh, oh. Hvad sådan er det for noget kugleskub der der? Ja. Jeg støder lige til kuglerne. Det er lidt frejt. Prøv lige at overleve. Hvad er det, du laver? Går du fisker? Nej, jeg pushede ham der op ad bjerget, og så lige så han bare væk. Ja. Han har trollet dig. Og så jeg tænker, om jeg ikke har noget healing, så løber jeg ned i dirty for at finde noget healing. Hvad fanden er det der, I løber rundt ind i? Og så overlevede jeg på det. Det er en kugball. Han får så kvægt. Han er klart i med low. Han er død. Nå, okay. Dips! Kønne! Ja, men jeg tager den ikke bare roligt, jeg er en good boy. Fuck off! I'm a good boy. Kom nede der. Der får jeg lige first landing med den der. Kæft, det er... Ej, der er dygtig.
Det er sådan nogle, du kan være rigtig irriterende med. Ja, de har uendelig skud. Så hvis folk bygger, så skal det bare være træls. Hvordan easy sap. Hvordan fanden? Du smadrer mig, og jeg skyder. Nå, okay, okay, jeg tænker, hvordan fanden. Okay, han er. Så er du tilbage. Han er på mig, ham. Wait, what? Der ved jeg ikke, hvorfor jeg retter rundt med dobbelt pump, men det gjorde jeg simpelthen, du. okay, skide godt. Kæmpe carry med kønne med ét kill der, synes jeg. Det er da også et. Sådan, Mimse. Jeg har sådan haft en PK-skill på den sidste med de hulige her. Du må lige blive næske. Den videre, hvad det derinde var. Var der ingen super? Jeg kan lige prøve at lige google. Okay, det virker til, at det har noget med Guardians of the Galaxy at gøre. En eller anden, der hedder The Collector, som har... Det er så hans collection, det der S. Ja, det er rigtigt. Var du med til at se den film hos Eivind? Isco? Ikke Guardians of the Galaxy. Okay, så var den nok så hjemme. Så vi den hos Eivind? Ja, vi så den dagen efter. Og jeg skulle hjemme natten der. Jeg skulle op på arbejde. Jeg skulle et eller andet. Sådan er det lige. Nice. Fedt. Der er en rift. Der er en løber væk fra riften. I har ingen respekt. Jeg skal så bruge den. Så fordrejde det vinde om aftenen. Det var ikke en af jer. Nice. Det var lidt, jeg ikke havde... Der er ikke mere. Hernede på mig. Storm. Superheld. Der er nogen, der ind på midten af, der skyder. Der er en nok. Get harpoonet. Ramte den. Nogen, der fik mange mats. Nej. Ja, og så brugte jeg ham på upgrade til en big bomb. Jeg troede, du havde fået en charge, så ville lave den om. Nej. Oh my god, der er ingen, der snapper. Nogen, der har sådan noget... Han er nok ham, der sniper dig. Ja, hvad er der? Han er død. Og køer med de skøer. Men var han oppeberet? Jeg var der oppe og kigge. Så var det bare hele Bimse. Nå, hun ville lige køre den nedad jo. Han er nokt. Så kan vi få den sidste med pickaxe, måske. Pickaxe! Skal lige have en... Jeg er ikke lige med. Jeg skulle bare lige føre sig med. Jeg ramte den. Nå, nice. Yes! Står der en eller andet? Nej, det er godt nok ikke i chatten. Der skulle jeg lige så smashed by Hulk eller et eller andet. Herre cool, episk. Fuck, hvor herre cool. Fuck det episk. Okay, der kan jeg mærke, det lugter af, at vi skal lande på en eller anden pickaxe. Ja, lige se. Jeg står nok bare op det der, som jeg ikke kan finde ud af at udtale. Blunch, jeg ved ikke, hvordan man siger det. Blunch. Godt sagt. Ja, ja, hej. Alt blunched, er det bare sådan? Nej. Hvordan siger man så? Jamen, jeg skal ikke råde med det der, men det er ikke sådan, man siger det. Bludgeoned. Holy shit, bludgeoned. Det er godt sagt. Hvis jeg stadig er det rigtigt. Er det B-L-U-D-G-E-O-N-E-D? Lille. Okay, hun lander på en kisten, men det er fint. Jamen, okay, så okay, du er lidt foran mig. Det er ikke... Jeg kommer. Hun har fået et skjold. Hun begynder bare at drikke det. Hun er 1 HP. Nice. Der står bare knocked. Der stod ingenting. Der står bare knocked. Det er jo ikke. Jeg er først og henlig. Gør det fint. Hun har våben og alt muligt. Der er skjold. Jeg blev bare på. Der står bare... Der står bare det der lort der. Ja, I skulle... Det... Der kæder du lige dør, men vi skulle lige teste. Ja, det var for science. Ej, det kunne godt stå noget mere episk, synes jeg. Han headshotet. Og skjold dog. Han er ret byd. Han kan også pickaxes. Pickax! Ej, så er han derinde. Det er lidt træls. Hej. Vi har masser af liv. Vi har rigtig meget liv. Vi har faktisk hele 5 HP det samme, cirka. Det er kalkuleret. Jeg bare one shot. Tell me about it. Dang, jeg er ikke flot til at reboot. Jeg har et porter for. Ja. Det er så ret smart, så kan man lige bygge på reboot. Jamen, det er også det. Whoop. Nu vi bare skal hoppe hele løgnet ned til agency. Nå ja. Ha. Der kom vi ret langt. Ja, det gjorde vi. Good times. Sådan var den af. Er død. Nej.
hold derovre. På samme rampe med sniper, tror jeg, kigger på nogle andre. Rush dem. Og så lige stille. Jeg tror ikke, han så. Hvad er det, I bruger til at fiske med? Både en ramp 110 der. Jeg tror stadig, at de tror, at det er bag, eller foran, ved de var sniped. Ramte 110 igen. Jeg har editet min væg, hvad fanden er det for noget? Og den er også med til. Ja, det kunne du godt bruge. Igen, what? Jeg har noget på ham flopper. Kom bare. And that is. Han har cracked ham, jeg har en nok. Skyld lige i hovedet. Det er en nok. Det er en nede hernede. Jeg har en rap, han. Der er en tilbage, tror jeg. Jeg er på ham. En tilbage. Er det ikke? Oh, pickaxe! Ja, det er det. Where he go? Han bor sgu ild. Lige over den trap her. Det er godt, vi skal smadre trappen. Men man kan sætte dem på ramps? Ja. Ja. Det vidste jeg sgu ikke, man kunne. Det gør jeg altid ved et uheld. Var han henne? Han er nede. Han er under os. Hernede. Lige ved at fange ham. Ham her. Sådan! Get Hulk smashed! Oh, okay. Og det er der. Er I både blevet nemmere, eller I blev bedre? Jeg rundede lige de her games. I må lige sætte det op nu. Vi spillede over 3 spil. Og vi har fundet alle 3. Jamen, det er fordi du er med i SK. Ja, for jeg tilføjer meget. Det gør du. Fint at begynde. Den ene er cracked, ham med hugen. Det er sådan, at den er der. Der kommer også en oppe. Nej. Det var jeg sgu fra ikke. Der skifter jeg stejl, så. Oh. Men hvad satan passer den til? Jeg henter vand. Nå, den stejl. Oh. Ja, okay, så den joiner jeg så. Okay, rødt og gult. Det ser sgu ikke dumt ud, det her. Jeg lover stadigvæk. Nej. Nå, det gør din heller ikke. Nej, det passer meget godt. Det giver ikke mening, men det er lidt tidlig jul, men altså. Sådan er det jo. Og 15 års jul. Vi skulle da ikke være alle sammen i år. Det er jo det der, I skal. Det er jo hyggetur, vi er ude. Nå, okay. Det er jo hyggetur. Nå. LOL. Det er ikke fedt, det der. Kommer flere ud? Ja, kunne godt med den ene, men der er et folk derinde. 100 til den ene. Ja, er du alene? Jeg kommer hjem fra jer. Okay. Jamen, jeg skulle herop. Fedt. Hvad satan er det? Det er sgu Katy Perry, det der. Gør du med, Vimse? Yes. Havde du også snakket boogiebomb, ikke? Nej, sagde jeg. Det var mig, der havde boogiebomben. Nej. Nej. Jo, det var det. Det var det nemmere, lige dreng. Nej. Og du har crashpads også, din bitch. Ja, det har jeg. Oh my god. Jeg gjorde alt, hvad jeg kunne for at skyde din crashpads. Jeg er ikke glad for det gamle. Måske er nogen høj. Ja. Nej, det var sikkert. Ja. Da du spurgte om det der med boogie bombs, havde du så boogie bomb? Nej, jeg fandt ind i vores. Ja, jeg tror, at det var mig, der smed en boogie bomb. Det er... Ja. Kønne havde holdt. Det er simpelthen det. Du skulle have givet mig dem. Oh my god. Der var et fuldt team på. Ja. Ej, jeg missede. Er du sikker på, der ikke er nogen henspil? Det tror jeg ikke. Er der ikke henspil her med dig? Jeg har nakket en. Jo, der er en i øverst, der står og graver. Er det? Nå for fan. Det er så sat. En hvide. Nå. Jeg havde ingen igen. Nå, men jeg har splashes, hvis det er. Okay. Og rigtig mange af dem. Hvad er rigtig mange splashes? 9. Det er rigtig mange splashes. Ja, han er big pump ham der. Det er ligesom om, siden du sagde, om det skulle blive lidt sværere, så er det gået sådan lidt ned i bakken. Pas på, hvad man ønsker sig, Isko. Ja. Ja, det kan jeg godt se.
Okay, jeg stjæle. En double renegade raider! Oh shit. Oh my god. Hvordan er de hen? Nu er jeg så mod en rigtig person. Ja. Jeg er lige over det. Ah, fuck, jeg mistede mit skud. Fuck af, drenge. Det... Der er nu, jeg ikke rammer mere. Vi går lige ind, lige her ind, sgu. Lige her, så lægger du dig op på køkkenet, eller på oh my god, det her, jeg er ikke tilfreds med det som jeg ikke husker, hvad det hedder. Det hedder en ovn. Komfur. Det er ikke ovn. Ja, det er ovnbogen egentlig. Ja, det er det. Det er en kombi, der er en god. Kombi, der er lort. Så tager jeg lige dig med her igen, Isko. Vi... Isko, du kender din plads. Så kan jeg komme ud og lage ham i den, for vi kan gå op der. Ja. Der, tilbage på komfuret med dig. Komfur. Mm. Racer, racer! Der er zooming, drenge! Det var ham, der havde. Hvad skete der lige der? Det var pikpumpen. Den fik du ikke med. Det... Wait. Chokoladekornen. Vind for en sikker skyld. Jeg kan lige leve det op igen. Nej, jeg hopper bare lige ud. Ja, sgu da. Nå, vi snakkes. Hej. Hej. Åh! Oh. Uha. Har du fået goodies? Ja, jeg får hende her. Nå, no, nå. No. Ja. Ikke mere. Der er en til. Måske er der en, der er på bagsiden. Der er en til. Åh. Oh. Du er slow as fuck, Isko. De sidder der. De er boogiebombet. Oh. Den er en død. Også en værre, hvis du har gjort det. Det du gør i Team Bumble. Men sådan en upgrade fra blå til lille til guld. Hva? Jo, tak. Lille nogle grøntsager der, det er jo lækkert. Mange tak. Er det er nok. Bep. Ikke om. Ja, han livet. Bare kom flere nades. Jubi. Åh, oh, ej. Jubi. Det. Ej, det er sjovt det her. Det er lige mig. Ja, jeg slår ham der. Ursula skinnet skade er jo ikke nede. Ursula. Ja, der kommer. Han er fuld på ham der. Jeg hader det her, ikke noget chestspawn. Der er bare næsten ja, jeg skulle til at sige det samme. Der er spawnet en ud af de her fem kister her. Det er lort. Åh, oj, get wrecked. Hæftig fluer. Ja, lidt. Han er nede crack. Han er crack på dig, Isko. Det er ikke mig. Han er knocked. Han døder over 132 i hovedet. Au. Smash du. Ej, der kan gå ud. Han har en revolver her. Agency. Hvad fanden er det for en suicide ramp, der er lavet derovre? Holy shit, det er Skybase. Det skal vi ud og køre. Kæft. Ej, da, vi er fast her, Jesper. Nej, jeg klarer den ikke. Nej. Altså, hvis det... Okay, typ for boost. Det er lille, skal boostes. Det fungerer meget godt. Altså, det er et voldsomt sted at begynde at... Nej, du kan da ikke efterlade bilen, Isko. Du skal bruge bilen. Nu skal vi med. Nu skal vi have med op. Nej, nu den. Kommer vi ikke op på Skybase med bilen, jo. Ej, Isko. Ah, fuck it. Jeg går med op alligevel. Kan man redde sig med en shock? Ja, shock kan jeg godt. Nej. Oh my god, det kom til dig. Nej. Oh my god, jeg havde kameraet. Jeg rettede op. Men okay, men jeg må ikke kigge til nogen sider, fordi... Ej, hvor irriterende altså. Ja, det... Lad mig nu bare styre med WASD, og så er det det. Ja. Det er dårligt. Den er nu, kølle. Hvad? Spændt splifet? Det bliver splifet! Sorry! Hvad helvede ja. Sender du os herned for? Wait, der er folk! Nej, der er ikke folk. Ah, pis. Jeg er nødt til at redde mig selv, jo. Der er en, der glider. To, der glider lige her. Crack ham den ene. Nå, fuck han er... Okay, han er der nu. Ej, ja, kommer ind. Nice. Busk. Den er bare fightet. Prøv at gå ud, hvor der var sådan en kæmpe stor PK's fight på et eller andet tidspunkt. Åh ja. Bare kan være tilbage med et helt fuld hold. Hvis jeg ser den der busk in gaming. Ja.
Jeg kan ikke se nogen busk. Ja, det kan jeg ikke. Hvad er det? Der var der en grøn, men jeg tror ikke, det var en busk, var det? Jeg tror, det er juletræ. Ja, jeg tror også. Come on, busk! Oh, der var mange. Ja, jeg tror ikke, det var en busk. Hvorfor fanden er det her det sværeste nogensinde? Det burde nemt skinne op. Ja, han må ligesom være hoppet. Ja, okay. Vi finder ham. Han sidder og venter på os. Det kan selvfølgelig være. Jo, ikke. Det bliver en mistig. Nej, men I skulle se øen. Åh, oh, ja. Oh. Han død. Han død instant en. Great. En crack. Han nå. Dø. Ah, det er ikke så hurtigt op ad bakken. Det er en anden bil. Ej, hallo! Hvad vil jeg nej, der er bedækker i den sku. Ja, vi laver babyer. Kan jeg få en rainbow pen, måske? Nej, det kan jeg ikke. Jeg det hele. Åbenbart. Det kan godt være, at det hele faktisk ryger. Ja. Ham der slår jeg helvedes til. 13. Fuck. Jeg vil laser hans, mate. De laser fuldstændig. Det er busken! Det er en dumme bil. Jeg får ikke lige det kort disco. Jeg tror ikke, der er nogen disco med inden, så det kører lige meget. Han er død! Nice! Der er en mand ude. To mand ude, tror jeg. Han er... Den ene blev nok. Han skudte mig igen rampen. Oh my god! Der ligger tre mand. To mand, der kravler. Jeg tror, det er en... Den sidste, han stod ude... Siden er der. Siden er der? Ja, ved en af træerne. Han var inde i zonen. Der. Der er ikke den sidste, der er en, der... Jeg døde med én flopper, så han godt få lidt... Ja, det er den sidste. Han døde der. Hvad satan? Hvordan fanden du i det? Okay. Simpelthen var en stor zonefight. Alle de døde zone. Mig og ham, vi skulle ikke med derude. Ej, det er sådan en, der... Han har købt sig til level 100 af ham der. Ej, ikke? Jo. Det er pickaxe. Det er rigtig galt, man altså. Og det er det, okay, det var ikke, fordi du lavede 100 skin. Det er lige det bare. Det er skyd! Mate, skyd! Åh! Ja! Ja, da! Det var slet ikke så godt. Nej, jeg troede ikke. Det var buskoldets ven. Ja. Hvor fanden landt de hen? Bitches. Det... Det gik godt igen, Isco, efter du fik jinx os med at tage det på... Ja, der var du redemption der. Ja, lidt.